Jeg hedder Martin Frederiksen, og jeg er udviklingsdirektør i Clean, som er et digitalt bureau. Vi laver e-commerce løsninger, og vi arbejder med digitale strategier på tværs af detailhandel, det offentlige og private virksomheder. I de senere år så er der sket det, at dansk detailhandel er blevet meget udfordret af online. Og online som trussel kommer både fra, at forbrugerne har fået smartphones og står nede i butikken og laver prissammenligning. Der er kommet nogle store pure players, altså virksomheder, der kun er online. Amazon, Zalando og mange andre, som kun sælger online. Og den her kombination af prispres fra udlandet og brud på gamle monopoler og de krævende forbrugere, der undersøger, om de kan få ting billigere, gør, at detailhandleren har simpelthen svært ved at finde ud af, hvilke ben de skal stå på. Og det er så derfor, vi har interesseret os for det her begreb, der hedder cross-channel, som er kombinationen mellem online og fysiske butikker, som har vist sig at være en vindende kombination for dansk detailhandel, hvis det bliver grebet rigtigt an. Altså, jeg vil sige, at finanskrisen har været startskuddet til det her, både fordi finanskrisen betød, at detailhandlerne fik svært ved at tjene penge, men faktisk så på samme tidspunkt, som finanskrisen startede, det var også det tidspunkt, hvor teknologien flyttede sig, og vi alle sammen fik smartphones. Så det er egentlig to ting, der er sket uafhængigt af hinanden og på samme tid. Og jeg blev først klar over, altså hvor stor en udfordring detailhandlen egentlig stod i. Jeg er jo et IT-mand, men jeg var i New York i januar sidste år i 2013 til noget, der hedder Retail Speak Show, som er verdens største messe for detailhandlere. Og jeg troede, jeg skulle over og se på hyldesystemer og alt muligt, der handler om butiksindretning. Jeg var inviteret med som rådgiver for nogle danske detailhandlere på den digitale front. Og det gik op for mig, at mange danske detailhandlere simpelthen har svært ved at forstå IT. Og da IT bliver en større og større del af deres forretning, når de rykker online, så er det en stor trussel for danske butikker. Hvis man ikke gør noget ved det, så ender det med, at de danske butikker dør, og så har vi ikke nogen skatteindtægter, og så er det i virkeligheden også et velfærdsproblem. Så i New York, der mødte jeg så Louise, som jeg skrev bogen sammen med. Vi blev enige om, at nogen var nødt til at skrive en slags opskrift for de danske detailhandlere, så de kunne sætte sig ned og læse den som en kogebog og sige, vi er nok nødt til at gøre det og det og det, hvis vi også vil have en butik om 10 år. Noget af det rigtig interessante ved det her projekt er jo, at Louise ved alt om forbrugeradfærd. Hun har tidligere skrevet en bog om livsfaser, og hun er direktør i en virksomhed, der beskæftiger sig med forbrugertrends og fremtidsforskning. Og jeg er jo en IT-mand, og jeg har været så heldig, at jeg har været på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt og været med i IT-projekter for Bilka og Matas og Saxo og nogle af de andre store e-commerce-projekter herhjemme. Og vi fandt ud af, at vi ligesom sad med hver vores halvdel af løsningen på det her problem. Så første del af bogskrivningen var egentlig at mødes tit og snakke med hinanden og finde ud af, hvad er det, den anden ved, som jeg ikke ved. Og så en anden del af det, det har været at prøve at finde ud af, hvordan kan vi præsentere det her på en interessant måde for detailhandlerne, så de gider læse bogen. Og derfor så er bogen bygget op sådan, at den i starten forklarer, hvordan er den moderne forbruger skruet sammen. Bagefter fortæller den nogle gode case stories, fordi der er rigtig mange historier at fortælle fra den virkelige verden. Så kommer der sådan et teknologiafsnit, som handler om, hvad er det forbrugerne gerne vil have rent digitalt, og hvordan er det, at man giver dem det, de gerne vil have. Og så slutter bogen så med at komme med nogle anvisninger på, hvordan man egentlig kan planlægge, hvordan man kan gå frem trinvist, sådan at man, vi siger, at man skal spise elefanten i små bidder her, men altså, man er nødt til at gøre det her i små skridt. Man kan ikke bevæge sig fra at være gammeldags og til at være moderne tænkende på 6 måneder eller 12 måneder. Det tager længere tid end det. Bogen, den hedder Cross Channel, fremtidens detailhandel, fuld integration eller pengene tilbage.